Goddag, jeg hedder Christian Stenholt Øglund, og jeg er født 26. november 1987 og bor i Valby. I øjeblikket søger jeg studierelateret job inden for erhvervsøkonomi og informationsteknologi. I 2012 påbegyndte jeg min professionsbachelor inden for økonomi og IT. I øjeblikket går jeg på 3. semester, hvor vi blandt andet beskæftiger os med SQL-database, Ruby-programmering, erhvervsjura, mikro-makroøkonomi, regnskab, management og forretningsprocesser. Jeg har altid været i arbejde. Efter gymnasietiden blev jeg leder i en detailbutik, hvor jeg blandt andet skulle beskæftige mig med regnskab, indkøb og håndtering af medarbejdere. Efter det blev jeg kørende sælger, hvor jeg skulle sælge markedsføringsløsninger til restaurationsbranchen. Jeg har altid været meget pligtopfyldende, målrettet og engageret. Jeg har været vant til at have mange bolde i luften og arbejde under pressede situationer. I skal være hjertelig velkommen til at kontakte mig på telefon, e-mail eller herinde på siden. Jeg glæder mig til at høre fra jer.